Det her eneste... selvfølgelig. Og jeg rammer ikke munden. Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Velkommen til Stressquiz mod Sønderjyske her på lørdag. Og jeg står sammen med Gudmundur Thoringsson. Og Gudi, hvad har du af forventninger til Stressquizen her i dag? Sjovt, og jeg har været i et år, du fortsat kan ikke sige mit navn. Men mine forventninger er, at jeg skal bare gøre mit bedste. Jeg er faktisk meget nervøs. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg er sådan... hvorfor siger man? Butterfly. Sommerfugl. Sommerfugl i maven. Så, men ja, det skal gå. 3, 2, 1, nu! Hvilke to FCN-spillere scorede 2 mål i kampen mod Sønderjyske i sidste sæson? Moberg. En mere. Og Josh. Korrekt. Hvor mange clean sheet har vi haft i denne sæson? 7. Forkert. Sønderjyske har 22 point. Hvor mange har vi? 22. Korrekt. Sønderjyske har en islænding. Hvad hedder han? Valdur Sigurdsson. Korrekt. Hvem har lavet flest assist for os i denne sæson? Martin Vingård. Korrekt. Hvor mange point havde vi flere end Sønderjyske i sidste sæson? 10. Forkert. Hvor mange point lavede de islandske ven Adam Ørn Andersson i stresskvidsen? 8. Forkert. Hvor mange kampe har vi spillet uafgjort i denne sæson? Fuck, hvor er det. Hvor mange kampe har vi været? Spillet uafgjort i denne sæson? 1. Korrekt. Hvor mange bogstaver er der i FC Nordsjælland? Fuck. 12. Forkert. Sønderjyske har en tidligere FCN-spiller. Hvem? Det ene er ikke, mand. hvor mange tid har jeg? Hvor mange klise i gang, vi har haft det? Fuck! Det var så mange bolde, som jeg ramte i det lille mål, som gik væk. Good. Det har det været sindssygt. Du lyder rimelig træt. Har du scoret mange mål? Jeg er ikke helt sikker, men det var... Jeg ramte bolden meget godt, men... Fuck, jeg... Men det var mange bolde, som... Har jeg ramt 2 mål? 2 mål! Jeg ramte så mange bolde i det lille mål, og så gik den forbi. Ja, det er sindssygt. Jeg var så tæt på så mange gange. Gudi, du får 9 point i stresskvisten. Hvad har du at sige til det? Du lød lidt træt i hvert fald. Ja, jeg skal ikke lave nogen undskyldninger, men ja, det var bare ikke godt nok. Jeg synes, det var jeg må se det igen, fordi man er jo kun fokuseret på, om at tage næste bold, tage næste bold, tage næste bold. Men jeg synes, jeg ramte boldene meget godt, men det jeg har hørt, er, at mange boldene gik i stolpen og tværlæggen. Nej, overlæggen. Ja. Ah, så det, jeg er lidt skuffet over det, fordi jeg havde lyst til at gøre det lidt bedre. Men, Gudmundur Thoringsson, 9 point.